Hej alle sammen og velkommen tilbage til Shamrock Valley. I dag, i ens episode, skal jeg faktisk... Ja, klokken er kun 12 minutter over 5, og alle er i fuld gang. Holst, han tager vores haver. Der er en hel masse, der skal haves. Og det er han simpelthen bare lige verdensmester i. Hvis jeg nu lige kunne få den låge her lukket, uden at få en klap og kind, det kunne jeg ikke. Så skal jeg om at have fundet vores lille klas, for jeg skal lige have stampet en lille bitte smule af vores ensilage. Jeg stamper nok ikke det hele lige nu. Og det gør jeg ikke, fordi at jeg tror faktisk, det er hurtigere at stampe det med en stor traktor. Så jeg skal lige om at have det jævnt, så de her sådan, traktorer de kan trække op i stakken. Fordi ellers så er der jo ret højt derop. Og nu er det jo fuldstændig tåbeligt at tage den her ballespyd med herom. Men den kan jeg jo lige sætte herover, og så håbe på, at der ikke er nogen, der kommer til skade. Jeg kan lige sætte her ved dit dæk. Sådan. Der. Og de marker, han kører og gør klar, dem skal jeg egentlig ned og se, om jeg kan få sået lidt på med noget nyt matræ. Ja, nu gik jeg lidt i stå, fordi at min knap her, den har det jo faktisk med, at nogle gange, så trykker den lige to gange, uden jeg opdager det. Så jeg tog lige ballespydene med over igen. Nu fik jeg den smidt. Det var nok fordi, jeg havde den for tæt på jorden, så kunne jeg ikke se, at jeg faktisk tabte den. Vi prøver lige en gang til. Vi skal ned og have købt noget nyt maskineri til at så med. Fordi vi skal have fat i nogle majs. Vi skal have sået nogle majs i hvert fald. Vi skal ikke have fat i dem. Men dem så vi jo ved at... ikke at køre med vores lille Kværnland såmaskine. Det kommer til at tage alt for lang tid. Skal jeg lige have det her bredt en lille smule ud, så det også er til at køre. Og imens jeg gør det, så stamper jeg jo faktisk også en lille smule. Jeg må ikke, at det kan lade sig gøre, for det er spredt sådan, at det bliver en rimelig god stak. Det er kørt lige langt nok op, synes jeg, til at det er nemt at have med at gøre. Og når det så er klar, det her ensilage, så har vi jo masser af foder til køerne, som vi også kan bruge. Nu har vi jo faktisk fået nogle flere. Og der er formentlig også noget, vi kan sælge af. Ellers så må vi jo lige have ordnet den mark mere med græs. Så skal vi have tjent nogle penge igen. Fordi nu skal jeg faktisk ned og bruge en hel masse. Jeg har faktisk fået et godt tilbud på en traktor, som jeg faktisk ikke kan sige nej til. Selvom jeg måske... han nævnte noget om, at det var ikke sikkert, at vi skulle købe traktorer, så tror jeg, vi skal alligevel. Og nu hænger jeg også lige fast i en mur. Sådan der. Så vi skal også lige se, om vi kan få os en ny gammel traktor. Og det bliver vores Ford 7710, der bliver skiftet ud. Det er den svageste vi har, eller det er den med den mindste motor. Og så synes jeg egentlig gerne lige at beholde TV10'eren med vores 127 heste i stedet for vores 98. Jeg kunne selvfølgelig også skifte den lille John Deere ud, der holder herovre ved siden af, men den synes jeg faktisk, at den er rar nok at have her hjemme på gården til de der små ting, som vi nu bruger den til. Til det her, det skulle man faktisk næsten tro, jeg havde gået til engang. Det ser mega godt ud, når jeg er færdig med det. Så tror jeg faktisk, at jeg lige skal have en skovfuld her i midten fjernet. Og så lige heroppe i muren, så tror jeg faktisk, det er ved at være det. I hvert fald med at få det jævnt, så kan jeg jo lige planere det en lille smule med den her. Jeg ved faktisk ikke, om det er så nemt med den her, som det er med en gummiged. Det er ikke sikkert, det er det. Men med en gummiged, der sætter jeg jo lige skoven på en bestemt måde, og så kører jeg jo hen, så den lige samler en lille smule op, inden det begynder at gå opad. Og så plejer den faktisk egentlig at jævne det ret fint. Det kan jeg jo ikke se, når den mur, der den lige pludselig står i vejen. Hæver den lige en lille smule. Det her, det blev da fest faktisk ret godt.
Så kan vi jo lige se, hvor meget det er stampet. 31% faktisk allerede. Der er ved at ligge og køre rundt her. Skrave lidt frem og tilbage. Der er lige en klump herovre i hjørnet, jeg er nødt til at fjerne. Ellers så får jeg det ikke stampet. Så tror jeg, når de her to pukler, hvis jeg lige rammer dem med hjulene, så kunne det jo godt være, at den lige fik det jævnt lidt. Ellers så det gjorde den faktisk. Det der, det var rigtig fint. Den sætter vi der, fordi den skal vi faktisk nok bruge på et senere tidspunkt. Det der, det er super godt. Så skal jeg om at have fundet en firehjulstrukken Ford, og have den vasket, og have den over til forhandleren. Og se, hvor mange penge vi kan få for den. Og den står hernede i vores fodervogn. Så det bliver nok vores TV10'er, der bliver fodret traktor. Det er ellers en skam, det er faktisk en fin traktor det her, men den er for lille i motoren til det, vi skal bruge den til. Så står der jo lige sådan en grøn vogn, der er lige midt foran vores vasker. Og det er jo simpelthen ikke, der er nødt til at fjerne. Der er nok en, der lige har, uden at tænke sig alt for godt om, lige smidt den der, men jeg kan da faktisk bakke den ind i halen, hvor halen det ligger. Ja, det håber jeg kan. Jeg er ikke sikker, jeg kan. Jeg kan da gøre et forsøg. Der kan der stå lige der. Det var da faktisk ret godt bakket. Det var helt tilfældigt og heldigt, at jeg kom derind med den. Så skal vi herom. Og den traktor, jeg har tænkt mig at købe, den er faktisk ikke helt ny. Den er af ældre dato, og den eneste fejl, den egentlig har, for den har faktisk en fejl, det er, at der er ingen forskærm på. Det er mega træls, og derfor har Niels Hansen lovet, at jeg kan få den rigtig billig i forhold til, hvor stor en traktor det egentlig er. Så det glæder jeg mig faktisk til. Ikke at køre uden forskærm, for det gider jeg helst ikke. Men det er jeg nødt til. Vi kan ikke få alt, vi peger på. Så skal vi bare over til ham. Så kan vi jo se oppe i venstre hjørne, hvad der foregår rundt om på mappet. Det synes jeg faktisk egentlig, det er ret rart. Man kan det. At den øverste stregl op, den så er rød, det er fordi, det er ingenting af, at der er rent overhovedet. Det er jo nærmest beskidt det hele. Det kan vi heller ikke gøre noget ved. Lige nu. Det er vi ikke tid til. Nu skal vi have så nogle marker. Så kører vi herind og siger farvel til vores 77-10'er. Nu håber jeg simpelthen, at jeg har givet en ordentlig pris. Jeg har gjort den ren og alt muligt tørt og støvler, inden jeg hoppede op i den og gjorde alt muligt. 43.000. Dem tager vi. Tak skal du have. Det var ret godt. Og så skal vi ind og købe en såmaskine. Og vi skal have, jeg ved lige nøjagtigt, hvad fanden jeg vil have. Jeg vil have den der, den kan nemlig så majs. Den kan faktisk også så roer, men det har vi prøvet. Det skal vi ikke. Vi skal ikke have roer. I hvert fald ikke med den lille optager, som vi har kørt med. Så kan vi lige rende ud og se, om den står herude. Det gjorde den. Så nu skal jeg ind og vælge en traktor. Jeg ved også godt, hvad fanden jeg vil have. Den er faktisk 1000 kroner billigere. Og der bladrer vi helt herhen, og vi køber en rød. Den der. Og så må vi se. 170 heste med den motor, der er der. Der skal ikke... Jo, fronthydraulik. Det sætter vi på. Hjul setup. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen er. Så vi køber bare de her... TM100. Det prøver vi. Og så må vi se, 300 heste kan den få. Det er måske lige i overkanten. Den kan få 240. 190 kan den også få. Ej, vi skal have noget, der er større end vores John Deere. Og den er 220. Vi køber... Ej, 30.000 koster det ekstra. Det skal vi da overhovedet ikke. Så siger vi 190 heste. Sådan. Så kan vi altid, når vi får nogle flere penge i kasse, så kan vi altid gå ind og opgradere lidt yderligere på den.
Nu ved vi da, der kan komme en chip i. De der hjul der, ikke? Dem skal jeg bare overhovedet ikke have på. Jeg kunne få den med TM800, og jeg synes da faktisk, at jeg satte... Nå ja, TM100 satte jeg på. Den er mega grim med sprøjthjul. Det var en fejl. Jeg har læst forkert. Vi skal customize. Så sætter vi bare dem der på. De er jo nemlig gratis. Det er jo dem, der blev leveret med. Flot. Sådan. Så har vi en 190 hk traktor og en såmaskine til at så majs. Den accelererer faktisk også ret hurtigt. Og der står, det er solsikker, det skal det ikke. Jeg må heller lige skifte den om til majs med det samme, fordi ellers så glemmer jeg det sikkert. Og så når Milo han skal ud og høste hans majsmark, så kommer han til at se, at han skal faktisk have et skærbord til solsikker i stedet for. Så får jeg ballade. Vi skal lige have mig han fyldt op. Så kan vi jo lige se på den her flotte røde traktor samtidig. Den var altså kun noget. Selvom jeg gerne ville have haft den med en noget større motor, men det var simpelthen for dyrt. Så to nye maskiner fik vi for vores surt tjente penge. Men det er rigtig godt. Vi skal købe noget nyt en gang imellem. Og selvom traktoren den ikke er helt af nyere dato, så har vi da faktisk fået en ny maskine. Det var fertilizer. Ej, det kan vi ikke. Nå, vi fylder fertilizer i. Vi skal sikkert bruge den igen på en mark, der ikke er gødet. Så bakker vi ind ved siden af. Faktisk ind lige her, jeg troede jeg holdt. Det var det så ikke. Sådan. Man kan faktisk heller ikke... Ellers er det bare mig, der ikke kan. Jeg kan ikke sætte en worker til at køre med en såmaskine, der kan begge dele. Hvis der ikke er... Hvorfor kan jeg ikke... Det kan jeg få korn i. Såsæde. Det er den nok ikke. Det var der. Ja, så kunne jeg ikke undgå det alligevel. Men man kan ikke, en worker den kan ikke køre, hvis der ikke er gødning i nogen såmaskiner i hvert fald. Det er faktisk lidt træls, den ikke kan det. Men sådan er det jo. Så skal vi lige have lukket den der. Og så skal vi... Vi skal da lige have de to blinker op på taget sendt. Så skal vi ned og have fundet den rigtige mark. Det var mark nummer 15. Så skulle vi måske have drejet til venstre herop. Men så får vi set lidt af mappet. Vi får set poppen derovre. Og deres nye flotte skilt, som jeg satte op efter min worker. Så flot fik den maltrakteret med en halmvogn. Og en Ford 67-10 og 77-10. Vi kan nyde den dejlige udsigt ud over det hele. Og så må vi jo se, om jeg kan hitte ud af at køre med den her såmaskine her. Det er jo ikke sikkert, at jeg kan det. Jeg skal lige have et kort frem på det her, vi skal dreje. Og så skulle der gerne være en låg ind på marken lige herovre. Det var der lige netop her. Den er ikke blevet havet endnu, den mark. Nå. Det er vi nok nødt til lige at vente på så. Men jeg kan da lige finde et eller andet godt sted at starte. Jeg kan da lige folde den ud til at starte med. Og så... Jeg tror simpelthen, jeg starter hernede. Og starter med at køre opad. Sådan. Så venter jeg lige på, at der kommer en med en hav. Så er det bare lige, om jeg kan få den her startet op. Sådan der. Så er der jo faktisk også en markør på. Så kan jeg jo sænke den der. Så må vi jo lige se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg tror lige, jeg bakker lidt. Det er ikke verdens bredeste såmaskine, men jeg håber, at det går. Den sår der i hvert fald. Sådan der.
Og den kører stærkt med den. Det var da faktisk egentlig utrolig så stærkt den kører med den. 19 km i timen. Det havde jeg ikke troet. Men der sker lidt her i dag, kan vi se. Milo han kører majtasker med hans... Det blev ikke til en ny majtasker til Milo i den her omgang. Jeg havde foreslået, at man kunne få en helt ny faktisk. Den hedder Sampro Rosenlue, men den mente han ikke, han havde lyst til at køre med. Og så måtte han jo lige beholde den anden, indtil vi får tjent nogle penge. Fordi noget af det næste, vi skal have, det er der en ny majtasker. Men nu kommer der en masse majsmarker, vi skal have høstet. Så er vi nødt til at have noget ordentligt maskineri. Jeg tager lige to omgange her. Herover kan jeg jo vende ud i på vejen der, eller hvad det nu er, der er blevet lavet. Det ligner lidt af en vej. Eller markvej, eller hvad man nu har forsøgt at lave engang. Jeg skal lige have den der ind. Markør, fordi hvis jeg kører oven i det, jeg har så, så vender den bare lige jorden igen. Det er nærmest sådan en plovfugle, den laver. Er der ikke et eller andet, der... Nå, og der var min markørspor. Tænkte, det var da mærkeligt. Jeg troede, jeg skulle køre efter med den ene hjul der, hvor såmaskinen gik til. Det kan jeg ikke helt forstå. Det her, det går da ganske fint. Nu kan vi lige holde og vente her, indtil Holst han får vendt. Så det kan være, vi lige skulle give ham 5 minutter, så han kunne komme lidt foran. Så han kan køre lidt frem og tilbage i stedet for. Og køre rundt og rundt og rundt. Jeg tror, hvis han starter på at køre frem og tilbage nu, så kan vi jo nok måske nå at komme en lille smule bagud, hvis vi lige tager en runde mere. Der. Ud med den markør igen, så vi har noget at køre efter. Der ud køren og så afsted. Det kommer nok til at mangle såsæde på et tidspunkt da. Der kan godt nok ikke være meget i sådan en. Der kan være mere gødning, der kan være såsæde. Men det er jo nok fordi det kræver mere gødning end såsæde. Sådan der. Så tror jeg egentlig at vi kører op i den anden ende, hvor Holst han er ved at køre frem og tilbage. Så håb på, at han lige har kørt et par træk. Jamen togmaskinen den biber, det er jo nok fordi, at vi har et mod, der her Pro Seed. Hvor vi rent faktisk kan køre og lave sprøjtspor, hvis det er det, vi gerne vil. Det burde vi nok gøre, når vi ingen GPS har. Så sætter vi den der, så klapper jeg lige en markør ud, eller hvad det nu hedder. Og så skulle den faktisk gerne selv begynde på det. Det gjorde den også. Når jeg vender rundt her, så tager den egentlig og sætter den anden ud automatisk. Hvis jeg kan vende her. Lige det. Det går vist lige. Så lige snart jeg sænker såmaskinen, så kommer den markør der helt automatisk. Det er bare dejligt. Og se markørspor i sådan en plovmark her, det er faktisk overhovedet ikke ret nemt. Nej, det er nok nemmere at kigge herude fra. Og
Og lige nu, der laver jeg faktisk ikke en timelapse på, at jeg så det her. Fordi jeg synes faktisk, der sker så mange ting med, at vi kører to på samme mark. Og der kører en majetasker over på den anden side derovre. Så det, der sker lidt mere, end der plejer at gøre. Og vi kan ikke lige vælte en hæk med vores nye traktor. Jeg er altså nødt til at køre en omgang mere, hvis jeg kan. Det er ikke sikkert, at jeg kan det i det her plov jord her, men jeg kan simpelthen ikke vende hernede, uden jeg skal bakke og frem og alt muligt. Det har jeg faktisk ikke så meget lyst til. Det tager en frygtelig masse tid. Der, så skal jeg lige have den der op igen. Vi kan da lige tage det her hen, hvor... hvor han har havet. Det kunne være, at det lige nok... Siger katten så i pløjet jord, den her. Det kan den da. Ellers så er det fordi, at det halve af den kører i pløjet jord. Så tror den, at det er det hele. Vi se, hvor meget sådan 190 heste kan trække heroppe af. Det går faktisk ikke alt for stærkt med 11 i timen. Så jeg skulle jo nok bare have opgraderet motoren op for de 30.000 og så få den. Nej, ikke 300 heste. Det synes jeg, det er vildt nok. Det får vi slet ikke brug for. Men vi kunne da godt have brugt de 240. Sugar beet er der great demand på. Ej, så skulle vi simpelthen have lavet en mark mere og beholdt vores grønne roreoptager. Nej, Roso, det skulle vi faktisk overhovedet ikke. Fordi så er jeg egentlig ret ligeglad med Great Demand, hvis det var den, vi skulle køre med. Dem, der har set den episode, de ved godt, at det var ikke nogen succes overhovedet at tage roer op. Jeg håber, jeg kan vende. Og det går. Skal jeg lige lidt over af. Og så skal jeg have rettet op og ned med igen. Det går vist meget godt, det her. Kører her ud af vandet. Så. Jeg er lidt spændt på, hvor meget korn Milo han får ud af den mark, han har herovre faktisk. Så er vi kommet lidt længere. Og Holst, han er faktisk noget rigtig langt i hans bestræbelser på at blive færdig før mig. Det skulle han egentlig også gerne, for jeg kan jo faktisk ikke køre og så, hvis han ikke er færdig. Men det er gået godt, det her. Det må jeg alligevel sige. Det er simpelthen en fin traktor, vi har. Så ordentligt købt med 190 heste til den pris. Så er jeg nødt til at leve med, at der er ingen forskærme på. Det tror jeg også godt, jeg kan. Den var billig. Det var den. Men jeg tør ikke at tænke på, hvad forskærmen de koster til sådan en traktor. Men det er vel egentlig en New Holland bare i rød. Jeg ved faktisk ikke, den hedder faktisk noget andet noget herinde i spillet. Den hedder ikke New Holland, fordi den er rød. Den hedder noget... Jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder. Vertasile eller et eller andet. Det ved jeg ikke, om det hedder rigtigt. Jeg løber bare at sige, at det er en New Holland. Ja,
den laver lige, markøren laver lige nogle spor, når jeg rammer det, jeg har sået, men det er simpelthen ligegyldigt. Hvis jeg skal have de markørspor, der er nede, så har jeg ikke rigtig noget at køre af. Jeg har faktisk taget noget gødning, selvom marken den er blevet gødet. Jeg tror faktisk, der er blevet kørt gylde ud inden, eller møg, inden jeg blev pløjet. Så tror jeg godt, jeg kunne undvære det markørværk her lige den sidste trekant. Så må jeg jo lige tage den lidt på gefyl. Skal lige have de huller her med. Der var faktisk også korn nok i til det. Sådan der. Færdig. Pak sammen. Så kører vi ned og sætter den her nede ved grisene, fordi det er jo nærmest ham, der skal have den. Det er jo ikke meget majs, vi skal bruge op i køerne. Det skulle da kun lige være, hvis vi skulle til at snitte det. Men det skal vi ikke. Vi har masser af græsmarker, vi kan snitte. Hvor munden. Jeg prøver at finde skue. Det kunne egentlig også være rart, hvis jeg fandt en vasker. Der er en vandslange der, men der er der ikke lige... Nå, så må vi jo lade være med at vaske, hvis vi ikke kan finde noget at vaske. Pynt med det. Jeg kører lige en runde. Så kigger vi lige på det. Den kan da faktisk... Kan den ikke stå herinde? Det tror jeg faktisk godt, den kan. Vi sætter den derinde. Den kom af der. Det gjorde den så ikke. Det gjorde den nu. Så skal vi hjem og have fundet en opgave. Og der er digital tæller og det hele i. Simpelthen bare dejligt. Stofindtræk. Så tager vi den her vej op, hvor Milo han kører og presser. Det kunne da være, at han skulle have presset. Det tror jeg faktisk lige, vi har en presse stående. Det kan vi lige prøve at se. Og presseren, den skulle faktisk stå heroppe et eller andet sted. Jeg nok vide, hvor den er han. Jeg synes da faktisk lige, at jeg kom i tanke om, at den stod heroppe. Det gør den nok ikke. Det må vi lige finde ud af. Der. Den der. Nede ved grisene. Flot. Pyt med det. Jeg skulle heroppe alligevel. Nu kan vi tage en rive her med ned. Så kan vi da lige rive lidt sammen inden. Når jeg nu alligevel er her. Vi skal jo også have slidt vores nye traktor op, når vi... Så den kommer jeg til at sidde i simpelthen resten af dagen. Det kan jeg godt fortælle jer. Så kan jeg jo lige, når jeg har den her rivespand på, så kan jeg jo egentlig bare gå i gang med at rive. Det kan ikke tage lang tid. Så tager jeg lige to skar i gangen og lægger sammen. Få den startet op. Og sænket. Sådan der. Ja, den kører alligevel også ret stærkt med den her. Og så skal vi egentlig have det presset. Det kan jeg lige så godt gøre, når jeg alligevel er her. Milo han har rigtig travlt med det høsten der. Fordi jeg ved faktisk ikke, om han har en mark, men jeg tror ikke, han har. Men Holst han kører harve på livet løs derovre, så kan vi måske begynde at få sået noget mere. Så vi kan få noget udbytte. Noget majs til grisene.
og sojabønner og nogle kartofler måske. Jamen, jeg er nødt til at kigge på den traktor her. Versatile 2160, tror jeg den hedder. Det var der underligt navn. Kan det ikke bare skrive New Holland? Det kunne de så åbenbart ikke. Men den tager jeg lige nogle omgange med, og så tror jeg, ja, den er egentlig lidt større end man skulle tro den mark, når man kommer herind i hvert fald. Den ser faktisk ikke ret stor ud, når man kigger udefra. Men det er den. Selv med 17 km i timen, så er den faktisk stadigvæk stor. Nu kommer vi snart i problemer, hvis han ikke får den majtasker, der er opflyttet. Så får jeg booling min nye traktor, tror jeg. Ah, der er blevet flyttet. Godt. Super godt. Og så flytter han over Ferguson. Så kan jeg lige sådan der. Så lige køre herover og sætter den ned igen. Så tror jeg ikke, det bliver et stort problem for, at de skal køre og vende og dreje og gøre alt muligt. Så kommer vi samme vej op igen, og nu ved vi jo, at vi kan komme forbi majtaskeren, hvis vi bare lige hæver. Hæver riven inden. Så tager vi den der. Ja, det kan jo nærmest være lige meget at rive den, hvis jeg ikke får noget mere med. Jeg vil faktisk gerne lige have to omgange. Det fik jeg lige der. Så den lille strive der, den lå egentlig bare lige værd, fordi nu kan vi begynde at køre op og ned. Det ser faktisk også ud, som om Milo han har kørt rigtig lige. Så vi ikke behøver at køre i nærmest i slange. Den her, den tager vi lige og svinger en lille smule. Der! Og hæver den. Så kan vi komme forbi næste gang. Næste gang, det bliver, tager vi lige den her ned, så vi gemmer vi den sidste lille kile, der er til sidst, faktisk. Jeg er faktisk allerede glad for vores nye traktor. Jeg synes faktisk, den er mega lækker. Det ser måske lidt tåbeligt ud med de to blink deroppe på taget, sådan som de sidder. Hvad står der på de der klistermærker der? Der står nok, du må ikke skifte pæren, når den drejer rundt. Det kunne jeg forestille mig. Hvis det er noget, de sælger over i USA, så står der helt sikkert, at du må ikke pille glasset af, skifte pære, når skidtet det drejer rundt. For så er der et eller andet, der gør det, og så mister han en negl eller en neglerod eller et eller andet, og så søger han erstatning. Det ved jeg. Sådan er det. Ej, det er det nok ikke. Men det er det, man hører. At folk ikke kan få erstatning over i USA for at brænde sig på en kop kaffe. Som om det skulle komme som en overraskelse, at kaffen den er varm. Men det gør det derovre. Jeg kom ind og køber en kop kaffe, hvis man brænder sig, nej, det var varm. Nej, det var da, det skal jeg simpelthen have en masse penge i erstatning, ellers så slader jeg til alle aviserne. Så får de en masse penge i erstatning, og så slader de alligevel til alle aviserne. Så hvad mangler vi? 1-2 gange mere op og ned. Så er vi færdige. Så skal vi ned og hente den presse, som jeg egentlig troede stod oppe ved køerne. Men det gjorde den ikke. Og så må vi se, om vores 190 heste kan trække den presse op og ned af den mark her. Det bliver ret spændende at prøve. Der kommer, det kan jeg jo lige... Nu har jeg jo købt en ny traktor alligevel, det har jeg jo sagt, jeg ikke ville. Men der kommer jo rigtig mange kommentarer på, om jeg ikke kan købe den ene traktor og den anden, og... Det kan jeg ikke. Jeg ville simpelthen gerne have alle traktorerne i hele spillet, og alle de mods, der fandtes. Det kan jeg bare ikke. Så derfor vælger vi nogle traktorer og nogle maskiner ud, som vi har lyst til at spille med. Og det er det, vi gør. Så sker der en gang imellem, at der er en eller anden, der ønsker sig en eller anden traktor, og det er så nogle gange heldigt, at det lige er den, vi køber. Det er ikke noget, der er aftalt med nogen overhovedet. Det er helt tilfældigt.
at vi lige finder et eller andet rigtig godt mod, vi lige vil prøve at bruge. Og det er den her. Det kan jeg anbefale. Og hvis der er nogen, der spørger, hvor jeg har fundet den, så ved jeg det faktisk ikke. Jo, det vidste jeg faktisk godt indtil for en uge siden. Min computer brændte af, hvor alle mine links, min link ligger på til de forskellige mods. Så jeg har ingen idé om, hvordan man skal finde den her igen. Jeg har heller ingen idé om, hvor vi kan sætte den her, men vi kan prøve at køre derom. Hvis jeg kan komme rundt her, det kan jeg nok ikke. Det kunne jeg nok godt. Det vidste jeg faktisk godt, jeg kunne. Ej, det vidste jeg da overhovedet ikke. Jeg troede ikke, man kunne. Der kan vi ikke holde linjen alligevel. Der sælger man baller. Åh, jeg har lige et godt sted. Ja, når vi om den gamle rusten vogn, der den kan køre, det kunne da være rigtig lækkert, hvis den lige kunne det. Den passer lige hernede til grisefarmen, hvor det hele det er lidt rodet og lidt rusten at se på. Så, den står bare rigtig fint der. Den vil ikke stå i vejen for nogen overhovedet. Og skal jeg lige have vendt rundt. Jeg tror faktisk, at den gård her, den blev bygget, da man hovedsageligt kørte rundt i Ferguson 35 og allerhøjest 135. For det er ikke så nemt at komme til nogen steder. I hvert fald ikke med de store traktorer, der har langt over 175 hester. Så prøver vi, om den her den kan gå igennem her. Det kunne den godt. Det var godt. Skal vi over vejen? Jeg glæder mig til at prøve den her af med den presser her, for at se om den overhovedet kan slæbe. Så ligger den næsten helt balle hø i den. Det var da egentlig også træls. Den er der mange penge værd. Jeg tror, jeg må nok hellere køre ud i pløjemarken, fordi den majtaske, det er nok ikke så godt af at komme ud og hoppe sådan op og ned. Der er rigtig mange løse dele på den majtaske. Eller rigtig mange bevægelige dele. Det er jo ikke løse. Så kom vi lige nøjagtigt til en opgave med. Så må vi se, om den, hvordan det ser ud, når vi kører med den. Altså nu kørte lige, så det måske lidt bedre ud, end det jeg egentlig kører rundt og laver her. I ved jo godt hvorfor. Sådan! Jeg skal lige have et billede af vores nye traktor. Jeg tror faktisk, de fleste er færdige med at arbejde over det område her, hvis det ikke er fordi Milo han lige skal til at køre halm ind, eller det kan være, han skal til at fodre, det ved jeg faktisk ikke. Men en god udsigt, og jeg kan se hans maskiner nede på marken eller noget. Men hjemme på min egen gård, der kan jeg faktisk ikke se maskinen, når det holder inde i maskinhuset, inden jeg kommer hen til den. Det var da egentlig mystisk. Nå, det må, jeg må være langsynet. Det der er tæt på, det kan jeg åbenbart ikke se, men det der er langt fra, det kan jeg sagtens. Det var en omgang. Så tager vi en omgang mere. Der mangler lige skærme på den traktor her. Så har jeg simpelthen også købt en i blå. Den eneste grund til, at jeg kun har en lige nu, det er fordi, der ingen skærm er på. Den kan da sagtens presse det her. Hvor også den kunne, selvom det gik en lille smule stejlere. Det må vi jo have prøvet, når vi skal til at have nogle høballer derhjemme. Hvor godt den klarer det i forhold til den traktor, der blev presset med sidste gang. Det kan jeg faktisk ikke huske, hvad det var for en. Jeg tror faktisk, det var vores John Deere, hvad hedder den, 68 elretten. Det kan jeg ikke huske. Men den, der kører nede ved grisen. Jeg lige tager det lille stump der, så lå der lige en bunk herovre, jeg lige skal have med, når jeg alligevel er i gang. Og der. Så. Det er underligt, ballerne de hænger fast, når de skal ud. De falder ikke bare lige af. De slæber en lille smule. Drejer den snart.
Nej, så drejer den der selvfølgelig ikke. Det har alle de andre altså gjort. Det har de. Spol tilbage i videoen og kig, de andre har drejet. Hvis den her, den heller ikke drejer, så zoomer jeg så langt ind, jeg kan se de baller der resten af episoden. Ej, den drejer lidt. Så holder der den med en, der er i gang med at køre baller sammen. Det var godt. Det er simpelthen så rart, når der sker noget på de marker her. Den drejer ikke. Nu zoomer jeg ind. Nu vil jeg se det inden for traktoren af. Nu snakker jeg ikke noget om baller mere i den her episode. Om hvorvidt de drejer eller ikke drejer. Sådan. Der manglede faktisk lige nede under traktoren. Det ved jeg faktisk ikke, om man har mere. Det havde man engang. Der sidder sådan en kadang dernede på firehjulstrunget traktor og drejer rundt. Og for mange år siden, så kunne man faktisk købe sådan en præsending. Det så helt vildt dumt ud. Så man købte sådan en præsending og spændte op under maven på sådan en traktor. Det ligner nærmest lidt, når en ko har sådan nogle yver net på faktisk. Det kunne man lige spænde op under traktoren også. Fordi så viklede det ikke sig over, viklede halen ikke rundt om. Jeg prøver lige en gang til, så viklede halen sig ikke rundt om den kadang, der gik hen og trak firehjulstrækket. Men det var ikke, det var ikke så praktisk. Jeg prøvede at bruge det en gang. Jeg fik ikke bundet en ordentlig knude, og så endte det med, at du hele præsendingen, der havde viklet sig rundt om den kadang. Det var... Ja, i dag kan jeg godt grine af det, men det kunne jeg dænem ikke, da jeg skulle hjem og fortælle Tage, at nu har jeg ødelagt hans helt nye præsending og hans lækre blå snor, som han er bundet i, som jeg skulle have bundet op om med førerhus og op om med motorhjelm og alt muligt. Det var simpelthen så dumt. Men så fandt vi ud af, at det var nok heller ikke nødvendigt alligevel med det præsending der, fordi... Men vi var nødt til at få den af, vi skar den faktisk af med en vinkelsliv. Det var faktisk det hurtigste. Bare en vinkelsliv og en skæreskive, og så af med den. Det gjorde vi selvfølgelig ikke ude på marken, hvor det lå tør halm, men... Så skal jeg forsøge ikke vælte de stakke der. Og Milo han ligesom møjsommelig og flot har stakket dem med tre i hver. Se, han er mega god til at køre og stakke halm. Jeg kan simpelthen ikke stakke dem så pænt som han gør. Ligger der ikke lige lidt halm her, jeg lige skal tage? Det gør der. Vi hører, hvor horn er. Ej. Jeg har ikke sat sort horn, der er på. Nå, pyt med det. Vi skal have det sidste her læsset af. Det gør vi lige ved at trykke på... Jeg troede, at vi gjorde ved at trykke på... Den der, og hæve den, og så gør vi sådan. Den skal lige være slukket, og så skal pick up den være hævet, ellers kan den ikke. Og det er allerede groet. Det var hurtigt. Det var nok det ekstra gødning, jeg har givet dem. Det tror jeg faktisk, det er. Nej, det skal jeg altså lige have kigget på. Det er da lige rigeligt. Det står kun på normal, faktisk. Det var altså utroligt, at det kan nå at gro i alt imens jeg river sammen og presser. Det troede jeg ikke. Pyt med det. Så, gok. De er glade, de høns der. Prøv at se alt det halm, der ligger heromme og flyder, som de bare kan gå om og spise af korn, der sidder fast i. Det kan godt være, at man måske skulle se, om man kunne få købt en kost. Og få fejet lidt. Så kunne Milo jo passende rende rundt og lege mejer fra huset på Christianshavn. Det kunne faktisk være... Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne grine en lille smule af. Hvis der er nogen, der kan huske, hvem mejer det er. Og så en lille mand, der rendte fejl hele tiden, og så lavede den ikke andet at samle en kugle op på galender, der blev ved med at skrive ned. Den marker, den mangler at blive havet, og der står kun den lille hav der, det skal vi ikke. Den trækker vi fuldstændig i stykker med alle vores nye hestekræfter. Nå. Nu skal vi også være lidt alvorlige. Nej, det behøver vi ikke at være. Nu er jeg faktisk færdig med alle dagens opgaver, og jeg har faktisk også taget nogle ekstra.
Så nu tror jeg, at det er velfortjent, at Rosu han kører hjem og får sig en kop kaffe og smider benene op på bordet. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.